Jeg skal lige fortælle jer en sjov lille episode om dengang jeg var på højskoleophold op i Norge. Vi var en 10-15 stykker, der ankom til den der gamle, det var en gammel ombygget købmandsgård, sådan en lang bygning, hvor der nede i stueetagen var blevet lavet kantine og undervisningslokaler og alt det der. Og så op på første salen var der indrettet værelser til de studerende. Vi blev mødt af viceværten, de kaldte ham for gårdpasseren. Og han skulle lige op og vise os på plads. Vi vandrer hen imod bygningen, og så op i den ene gavl, der er der sådan en stor, flot, blyindfattet mosaikvindue fra den gang, hvor gården blev bygget. Og nedenfor det, der var der sådan en lille dam, hvor der altså boede 2 gæs. Dem måtte vi gerne snakke med, sagde han. Men I skal have noget med til dem, hvis I kommer og snakker med dem. De er ganske fredsommelige, men de forventer, at I har noget med. Ellers så går de altså i lommerne på jer. Fint. En dag var vi til noget undervisning. Det var noget IT-sikkerhed, vi havde. Og hende der lærerinden, hende havde jeg sgu et godt øje til. Det må jeg indrømme. Men jeg havde så desværre glemt mine blyanter. Jeg ville jo godt gøre et indtryk og sidde og tage notater og så videre, så jeg sagde lige undskyld mig. Jeg render lige op på værelset og henter mit penalhus. Så kommer jeg op på gangen og ser, at døren til mit værelse står åben. Og så kommer jeg ind og ser, at de der 2 gæs, de har altså gang i at forsøge at åbne min kuffert inde på værelset. Jeg har fået et glas pickles med hjemmefra fra min mutter. Og dem har de fået færden af på en eller anden facon. Og så de er godt i gang med at bryde ind der. Jeg kan jo godt huske fra min barndom i Doktorparken, at sådan nogle arige gæster, dem skal man ikke lige lægge sig ud med. Så jeg tænker, hvad gør jeg? Jeg ser ham gårdpasseren derude af vinduet. Så jeg skynder mig at løbe hen og åbne op og råbe ned til ham på mit bedste norsk. Hjælp! En tuvagtig gåser på rummet mit, siger jeg. Og han kigger lidt forvirret rundt og får øje på mig. Han kigger over den der gåsedam og kan se, at gæstene de er væk. Og så kan han godt lægge 2 og 2 sammen. Så han bander og svogler for både engelsk og norsk og dansk og alt muligt. Og så tager han den der kæmpe, han går fra med sådan en kæmpe kost. En kæmpe kost, det her en blumme eller sådan noget. Altså jeg tror selve kostehovedet, det er sådan 2 meter langt. Og skaftet, det er nærmest som en træstamme, ikke? Han tager den der store kost, og så løber han hen imod bygningen, og jeg kan høre, at han er på vej op ad trappen med den der kost. Så møder han jo selvfølgelig de der gæs ude på gangen, fordi de er blevet så forvirret i mellemtiden, at de er på vej væk igen. Og han bander og svogler løs. Så tager han den der store kost helt om på nakken, ikke? Og svinger den ud efter de der gæs. De dukker sig jo selvfølgelig bare. Men så lige i det øjeblik, der kommer skolens forstanderinde gående rundt om hjørnet. Hun har været op på første salen og benyttet badefaciliteterne. Så hun kommer rundt i sådan en lille frotté badekåbe. Og så får hun det der kæmpe store kostehoved lige i maven. Jeg siger, hold kæft, en mavepuster hun fik. Jamen, det var skrækkeligt. Så vaklede hun baglæns efter at have fået den der i maven. Og det ender med, at hun falder ud igennem det der middelalder mosaikvindue fra første sal, og så lander nede i den der ulækre gåsedam. Og det står jo ud til alle sider med vand og siv og gåsemøg og skidt og lort. Og den er ikke lille ret længe, den badekåbe, fordi den suger jo simpelthen det hele til sig. Og hun ligger dernede og råber og skriger, og gårdpasseren, han ved ikke, hvad han skal gøre. Så han løber ned og forsøger at gøre et eller andet, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Så jeg tager bare mit penalhus, som jeg jo kom efter til at starte med, og går tilbage ned til undervisningen. Jeg tænker, han er sgu nok styr på det. Nå, så om aftenen, der var der alle de tarteletter, vi overhovedet kunne spise. Jeg har aldrig set så mange tarteletter i hele mit liv. Men vi sad ved det der langbord nede i stueetagen. Og forstanderinden sad over for mig. Og så fik vi så lige øjenkontakt et øjeblik.
Så kunne jeg godt se, at hun trak lidt på smilebåndet. Altså hun var så åbenbart heldigvis ikke kommet noget til. Og så får hun så øjenkontakt med gårdpasseren, der sidder lige ved siden af mig. Og så bryder de bare ud i stor latter begge to. Og jeg ved jo godt, hvad de griner af, så jeg begynder også at grine. Men alle de andre, de fatter jo ingenting. Og vi sidder der og skraldgriner, men så må vi jo så få genfortalt den der skrækkelige historie på hver vores gebrokken, dansk, svensk, norsk, alt muligt. Og så, ja, så fik vi os sgu alle sammen et godt grin. Hold kæft, vi fik også mange tarteletter. Jeg har aldrig set så mange tarteletter i hele mit liv. Det var simpelthen bare... Det var bare hyggeligt. Vi ses.